falske Lego-blomster. Testing. Så forsvandt de, og så fandt de hemmelige blomster. Vandre hen over det kunstige græs. Men dengang fandtes det. Her ser vi det hemmelige sted. Hvis ikke man passer på, så bliver man lige så farlig som ham her bagved. Ham der. Og hvis man stjæler blomsterne, har man ikke nogen arm. Som ham her. Skal I se historien. Vi gør os klar til kamp. Ej. Ikke undskyld, jeg vælter. Okay, vi retter lige op. Se. Hvad er det for et sted? Vi lander et sted. Kom Dahlia. Hvad er det for et sted, du har fundet her? Kom, vi trækker os tilbage og gemmer os. Så håber vi ikke, der er nogen, der finder os. Vi skal ud og lede efter nogle blomster, jeg har set herovre. Kom og se de her. Ej, det er de der. Det er sådan nogle flotte blomster. Det er sådan nogle kunstige blomster. Prøv at komme og se. Ej. Dem tager jeg. Jeg skal have dem begge to. Ej, hvad med hende der? Det er Jane Seymour. Okay. Flotte blomster. Nøj. Vi henter en togvogn. Kom. Og så stjæler vi dem. Der er ikke nogen, der må se det her. Vi stjæler de her blomster. Jeg skal også lige have den her med. Vi skal have dem begge to med. Så. De to. Det er ikke særlig behjælpelig i en Lego-by. Det passer meget bedre i et almindeligt hjem, hvor man kan hænge dem op. Hjælp med at køre dem. Væk var det. Stjålet af Lego-manden. Kom. Vi må ride. Se, der fandt lige en knop mere. Det er min. Den stjæler I ikke. Så bliver vi nødt til at ride med en masse skeletheste. Kom. Nu rider vi. Og vi rider ind over der og der. Og den der skal lige rejse op, men så kan jeg ikke rigtig gøre det. Tilløb, spring! Og så er den endelig historien med Lego-blomsterne, som vi endelig fik.